derovre. Jeg har fundet et godt juletræ nu. Det skulle bare skære sådan lidt af med toppen. Okay. Okay. Okay.
og velkommen til interviewet på de to meget kendte skuespillere fra gyserfilmen. Nu vil jeg interviewe dem, og her har vi, ja, hvad skal vi sige? I kan beskrive den. Okay. Jeg kan sige, at det var en pragtfuld gyserfilm, vi fik lavet her. Altså sprogmæssigt, der vil jeg sige, jamen, det var ikke mig, der sagde de fleste ord. Men det var en interessant film, og hvis jeg var instruktør, så ville jeg nok give den 5 stjerner. Det fortjener den virkelig. Det er godt virkelig, ja. Hvordan var det sådan at være med i filmen? Jo, altså, det var sådan rigtig sjovt, fordi jeg sådan lidt flyve rundt derinde, men det var rigtig koldt, ja. Okay, ved du hvor koldt det var? Kan du så sige grader? Minus 45 grader. Altså, nu fik Aarhus det var, altså, det var meget koldt. Jeg tænker, det bare, det rystede taget bare. Ja, det blev helt blå, totalt blå, helt blå. Helt vandblå, totalt mega blå. Jeg bare kan sige, at altså, ja, det var jo så meget som spillede hovedrollen, den der snakkede hele tiden. Jeg var den der lidt banditten i filmen. Banditten, ham slog mig ihjel, ja. Ja, han blev farlig. Det var en farlig rolle, som kan man sige, altså, man kan sige, at nogle gange så kunne man man kunne altså fremhæve muskler på scenen der, men altså, hvis jeg gik med i store jagt, så det var ikke sådan. Ja, vi har også fået meget succes på den der film, der sådan dagen før juleaften, det hedder vores film jo. Ja. Ja, men jeg ser jo fræk mand, han lige okay. Ja. Men jeg vil gerne sige, at det var en stor oplevelse at lave en film med produceren Sarah der. Hvad er så meget at sige mere? Okay, tak. Fordi jeg var det interview, Altså, turen, gider ikke mere. jeg kan ikke forestille mig på en tur, men man ved aldrig. Nej, men vi er jo aldrig, altså, der kan jo sagtens komme en tur, som hedder dagen efter juleaften. Nu når vi har lavet den, der hedder dagen før juleaften, så kunne det være sådan juleaften, dagen efter juleaften. Ja, og vi siger tak. Og så der kommer sådan lidt. Vi siger tak til dig. Ja. Og til dig.